starte ud med at præsentere jer for et nyt familiemedlem. Kan du lige finde katten? Jo! Hvor er min kat, han? Det her, det er Squeezer, som vi kaldte efter lige før. Grunden til, at vi kalder hende Squeezer, det er fordi hun godt kan lide at blive krammet rigtig meget. Og Squeezer, det betyder jo oversat fra engelsk at klemme, så... Og det er en kat? Ja, det tror jeg altså godt, de kan se. Ej, åh! Nå, i hvert fald, dagens episode, den vil komme til at være en tag-video, hvor min far skal svare på nogle spørgsmål på, hvordan det er at være Lord the Christians far. Er du klar til det første spørgsmål? Jo, tak! Jeg klæder mig helt vildt. Okay. Det første spørgsmål går i hvert fald på, hvordan var jeg som barn? Jeg har været en god dreng. Han svarer for alt. Er du okay? Ja, jeg er bare ældre. Han er bare en fin dreng. Og jeg er glad for. Kan jeg få med 100 kroner? Ja, det skal vi nok ordne her senere. Tak for det. Tak for det. Vi aftaler, hvis jeg gav ham 100 kroner, så vil han fortælle, at jeg var en god dreng som barn. Kan du nævne noget sjovt, jeg gjorde, da jeg var barn? Han tisse i bokser. 4 gange om natten. Undskyld. Ja, men bliver det koster mange penge, kan jeg sige. Det næste spørgsmål er lidt mærkeligt. Har du lært noget om make-up fra mig? Ja, yeah, men jeg blev aldrig bøsse. Jeg begav en dag farfar. Ja. Hvordan skal jeg være farfar? Nu bliver jeg bøsse. Den går ikke, kan jeg. Den går fandme. Du har en tisse, man. Det skal bus. Kan jeg. Næste spørgsmål. Havde jeg nogle irriterende vaner? Det var dengang, du pillede din næs, kan jeg. Jeg pillede ikke næs, gjorde jeg. Ja, ja. Hvordan? Du spiser. Hvad? Nej, det gjorde jeg da ikke. Jo. Han spiser, han næs. Hvis jeg var en pige, hvad for et navn ville du så have givet mig? Margaret. Altså, det, kommer det lidt af det danske ord Margrethe? Margrethe. Nej, skal jeg sammenligne... Vil I Margrethe? Det betyder meget for mig! Sammenligne mig med dronning Margrethe, men hvis det betyder så meget... Ah! Du skal ikke pille! Fordi Margrethe, det betyder meget for mig! Når mig og min far tager på restaurant, hvad plejer jeg så at bestille? Jamen, for to. Ja, jeg vil gerne... Nej, for to. Jeg vil gerne have to. Og nu... Kæft! Christian! Det er mig, jeg betaler, du er det! Det er mig, jeg betaler! Jeg har ikke begge... Jamen, vil du være, Christian? Jeg gider ikke mere! Det næste spørgsmål går på, er der noget, du ønsker, jeg gjorde noget mere? Ja. Min bil, det skal vaskes! Min vindue, det skal vaskes! Jeg hjælper dig sgu også nogle... Ikke en klap! Er der nogen ting, jeg gør, som irriterer dig? Masturbate! Jeg vil gerne sokes om natten! Din second hør, det er det. Christian, jeg vil gerne på arbejde. Og jeg vil gerne betale min husleje. Hvad fanden, hvor laver du? Hvad fanden? Jeg gider ikke mere! Jeg er sur! Jeg er fandme klam! Du er ulækker! Hold kæft, jeg giver mere! Slut med det! Det næste spørgsmål går på, hvor vil du gerne have, at jeg er om 10 år? Nej. Han skal bare fandme bukserne op. Jamen, ja, hvad? Ej, du har ikke noget balls over. Christian, har du ingen hår på din balls? Husleje, jeg betaler! Gud, det er jo fedt. Hvor mange mor er det, Christian? Kun et par. Ja, kun et par. Jeg giver dig fandme ikke mere. Jeg har andet, jeg skal klappe min knog. Hvad? Min kat. Jeg skal klappe min kat! Det næste spørgsmål, jeg ved ikke engang, om jeg tør at spørge dig, men hvornår var du sidst stolt af mig? Stolt? Ja. Nej. Nå, mine drenger og piger, damer og herrer, gutter og gutinder. Det var vores afsnit her til aften af Factcast. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at like videoen, og måske dele den med en ven, og selvfølgelig subscribe til kanalen, hvis I ikke har det. Derudover, hvis I kunne tænke jer at se mere, så er der et link til den tidligere episode i outroen, sammen med et link til mig og min kæreste Lises kanal, hvor jeg også laver videoer. Hvis vi kan få den op på 1000 subscribers, så kan vi nemlig også få den op, eller den ind i Maze hedder det, så det ville være virkelig fedt, hvis I ville hjælpe os med det. Jakob Jensen, kys foran kamera. Du kan lige tage et seriøst kys. Dramatisk musik.